Emilie, fortæl mig lidt om din motivation til at komme ind i politik. Jeg tror altid, jeg har haft sådan et behov for at blande mig lidt. Både sådan, da jeg gik i skole, ikke? Altså typen, der ligesom står for at arrangere klassefesten, eller sidde i elevrådet, eller række hånden op, når noget var for galt. Og så blev jeg meget socialt indigneret af at være ude at rejse. Jeg var i Kambodja og arbejdede frivilligt med Folkekirkens Nødhjælp på et krisecenter for kvinder, der havde været handlet. Og det gjorde så stort et indtryk på mig, at jeg følte en slags pligt til at bruge mit overskud og min energi, også når jeg kom hjem, og ikke bare læne mig tilbage i sofaen og passe min egen butik. Og hvor gammel var du så, når du bestemte, at nej, jeg skulle være politiker? Jeg var 20, da jeg kom hjem fra Kambodja, og det var januar 2005. Min umiddelbare motivation handlede bare om, at jeg gerne ville være aktiv, så jeg tænkte ikke, da jeg meldte mig ind i SF's Ungdom og SF, at jeg skulle også have en karriere i Folketinget. Sådan tænkte jeg slet ikke. Og jeg ved ikke, om jeg har været særlig heldig. Men på en eller anden måde, så åbnede der sig bare enormt mange døre lynhurtigt. Og blev jo så også kandidat til at være formand for SPU i 2008. Vandt et kampvalg. Så på den måde er det jo gået ekstremt stærkt. Og så er der også det der med, at du blev mepper. Det var altså lige så tilfældigt end noget andet. Altså jeg har nok sådan intuitivt altid været meget pro-europæisk. Der var nogle ting ved unionen, jeg ikke synes var så gode. Altså der var sådan, jeg havde nogle kritikpunkter, men sådan ideen om en europæisk union og samarbejde, det var altid meget positivt overfor. Så på den måde havde jeg været interesseret i Europadebatten. Og så da den forespørgsel kom fra partiet, og det var så SF's ledelse på det tidspunkt, så jeg fik den henvendelse, og så gik jeg og tænkte over det, og så tænkte jeg, jeg har jo et europæisk hjerte, og det kunne da være en fantastisk chance at få lov. Så det var ikke en hård beslutning? Det var en beslutning, som var meget abstrakt. Fordi når du bliver spurgt som 24-årig, som jeg var på det tidspunkt, om jeg kunne have lyst til at være kandidat til Europaparlamentet, så i første omgang siger du ja til en valgkamp. Okay, det kan ens hjerne måske lige forstå. Men jeg tror ikke, jeg var fuldstændig totalt afklaret med, hvad så hvis jeg bliver valgt. Min mand i dag, som jeg var kæreste med dengang, talte jeg med, hvis nu jeg bliver valgt, så betyder det jo, at jeg skal bo i et andet land i hverdagen, og vi får et helt andet liv og sådan noget. Jeg tror bare, det er umuligt at forestille sig, hvad det så egentlig vil sige, når det kommer til stykket at være medlem af Europaparlamentet. Fortæl mig lidt om, hvordan det var at være den yngste MEP og komme ind i Europaparlamentet på den tidspunkt. Det var meget overvældende, altså det var det faktisk. Men jeg var meget opsat på det, og meget opsat på, at jeg skulle klare det godt og sådan noget. Og prøvede virkeligheden lidt nogle gange at nedtone, tror jeg, min egen alder, fordi jeg tænkte, at det skal ikke være det, der er det vigtige. Så i starten var jeg lidt irriteret over, når alle medier fra hele Europa sagde, wow, du er den yngste, må vi få et interview og sådan noget. Der havde sådan lidt, kan I ikke fokusere på mig som politisk menneske? Men så har jeg også tænkt, nej, fordi det er jo specielt. Og jeg repræsenterer for en generation, der ikke er særlig godt repræsenteret i politik, og det skal jeg faktisk måske være lidt stolt af endda. Og den anden ting er altså, at det er jo også en platform, når folk er nysgerrige på, hvem man er, så få lov at snakke noget politik. Men der var en gang, når nogen troede, du var en assistent og ikke en MEP. Ja, altså det har holdt lidt op nu med årene, men den allerførste dag, jeg kom til Europaparlamentet, da jeg så kom hen til indgangen, og de der vagter stod der, så sagde de, nå, hvad skal du her? Er du ansat? Så siger jeg, nej, jeg er medlem. Ja, hvem arbejder du for? Så siger jeg, jamen, jeg er blevet valgt i Danmark. Nå. Og så skulle de lige kigge mit pas igennem og finde mig på listen, og var meget, meget forbløffet over, at der kunne være sådan en ung dansker ind ad døren, ikke? Fortæl mig om din bedste oplevelse som MEP. Altså, det kan faktisk være et rush at have været med til at skubbe på lovgivning, som bringer verden et bedre sted hen. Og vide, at hey, det her, det betyder noget, ikke? For eksempel ungdomsarbejdsløshed, det er, at den ungdomsgaranti, som jeg foreslog tilbage i 2010, nu er omdrejningspunktet for europæisk politik på det her område. Det er det, de diskuterer på topmødet. Det er det, der bliver sat penge af til i det nye budget. Det gør mig lidt høj, altså at vide sådan, hey, jeg har været med til at sætte et aftryk, og jeg kommer til at have gjort en forskel for unge mennesker. Og det er jo det, politik handler om. Så der er masser af highs, men er der også mange lows? Helt sikkert. Altså, der er også nogle øjeblikke, hvor man for eksempel har knoklet for at få tingene til at lande rigtigt i en forhandling og fejler. Altså det sker jo også, enten fordi man ikke har været dygtig nok, eller fordi man simpelthen bare ikke har flertallet. Og det gør jo pisse ondt. Altså sådan er politik jo også, ikke? Var der en speciel tid, hvor det var virkelig, virkelig dårligt? Altså jeg vil sige, der har været et par øjeblikke, hvor jeg tænkte, det er bare løgn det her. For nyligt, der havde vi en forhandling om revision af bankerne.
Og der var brug for at blive ryddet lidt op der. Og det lykkedes bare ikke, fordi lobbymaskinen var gået i gang, og de borgerlige vendte rundt på en tallerken, og så endte vi med sådan et halvslatten resultat. Og det var skuffende, fordi jeg havde brugt et halvt år på det, og jeg synes, jeg havde alle de saglige argumenter, og alligevel så fik vi det ikke igennem. Og der kan jeg huske, der tænker jeg bare, dammit. Altså nu står det ikke op igen til Europaparlamentet. Nej, jeg synes, at det har været fantastisk at være der. Det er sådan set ikke, fordi jeg ikke kan lide at være i Europaparlamentet, men at blive valgt for 5 år i gangen er ret lang tid. Og skulle sige ja til 5 år mere, også med den alder, jeg har, det synes jeg er lidt stor ting at forpligte sig til. Så jeg skal lige have en pause hjem og vende lidt, bo lidt i Danmark, ikke leve min rullekuffert, pleje mit ægteskab lidt, og så se, hvad der sker. Men jeg kunne bestemt godt forestille mig at vende tilbage.